Udvikleren NetherRealm Studios har igennem de seneste par år slået sig fast på spilscenen som kongen af kampspil med deres fantastiske reboot af Mortal Kombat-serien samt det banebrydende Injustice fra 2013. Selvom der sidenhen er blevet udgivet både tegneserier og masser af merchandise fra Injustice-universet, så har det ikke været nok for spillets sultne fans, så vi får derfor nu endelig en efterfølger, Injustice 2. Jeg var stor fan af det oprindelige Injustice, men jeg må nok også indrømme, at det faktisk mest var på grund af alle de Batman-karakterer, der var inkluderet, at jeg oprindeligt købte det. Jeg elsker nemlig Batman. Gameplayet viste sig dog at være helt vildt godt, og Injustice blev derfor et af mine absolut yndlingskampspil. Mine forventninger til fortsættelsen har derfor også været kæmpestore, men NetherRealm har faktisk formået at skabe et spil, som er endnu bedre end det første. Injustice 2 er et kampspil sat i DC's massive multiverse, og det indeholder derfor et væld af forskellige karakterer fra forskellige tegneserier. Historien i spillet er dog en komplet original fortælling, der som sagt også har affødt sin egen tegneserie, men den foregår før hændelserne i det oprindelige Injustice, og derfor er toren her faktisk den første rigtige fortsættelse på historien. Spillet omhandler den samme krig mellem Batman og Superman som i det første spil, der er splittet helte og skurke fra alverdens verdener og tvunget dem til at tage parti. Superman kæmper en kamp for at henrette samtlige kriminelle på jorden, men det går imod Batmans kodex, og dermed så udløses endnu en konflikt. Det bliver så yderligt tilspidset, da superskurken Brainiac beslutter sig for at angribe jorden, og derfor bliver de to sider pludselig nødt til at skulle arbejde sammen. Men kan de mon det? Det lyder måske kliché, og det er det et eller andet sted også, men det er fortalt på den måde, som en DC-historie skal fortælles, og hvis man tager kildematerialet i betragtning, er det derfor faktisk ret perfekt overført til spilmediet. For en som mig, der ikke er totalt inde i DC's univers, så er det dog ret forvirrende, og jeg må derfor også indrømme, at jeg cirka halvvejs igennem spillet besluttede mig for at skippe de fleste cutscenes, da jeg simpelthen ikke forstod, hvad der foregik. Historien var med andre ord ikke helt noget for mig, men jeg værdsætter virkelig den mængde arbejde, der er blevet lagt i at fortælle en god DC-historie, og jeg er sikker på, at fans vil finde den enormt interessant. Præsentationen er nemlig intet mindre end fantastisk. Både grafikken og stemmeskuespillet er i top, og indimellem så kan man godt glemme, at man spiller et spil, da det hele er udført på en sådan måde, at man føler, man ser en spillefilm. Quite a catch, Ivy. Red, you're with them? Gameplayet er også fuldstændig eminent. De har bygget videre på kampsystemet fra det første spil, finpudset det og gjort det væsentligt mere tilgængeligt, så både nykommere og rutinerede spillere kan have det sjovt. Der er mulighed for at dykke dybt ned i en karakter og lære at lave vilde combos, så man kan jonglere sine modstandere rundt i luften, eller bare klikke på to knapper og fyre et spektakulært superangreb af, der får en til at føle sig som en rigtig helt. Det er super godt designet, og det er meget tro mod sine tegneserierødder. Injustice 2 indfører også et rollespilsagtigt element, som er med til at give hele spillet en helt ny dimension af dybde. Du kan åbne op for nyt gear og kostymer, som ændrer din karakteres styrker og svagheder, og så kan du også åbne op for nye ekstraangreb. Man erhverver sig gearet ved at købe kasser med tilfældigt loot via spillets in-game valuta, men selvom man relativt let kan optjene den her valuta, så giver det mig en lidt dårlig smag i munden, at man også kan købe kasserne for rigtige penge, da gearet også kan bruges online, og dermed så kan det give nogle unfair fordele for folk, som har brugt mange penge på spillet. Udover det her lidt unfair element, så fungerer online-delen dog stadig virkelig godt, og det er meget let at finde modstandere, og der er næsten ingen lag, når man spiller. Den lille bitte smule, der er, anerkender spillet dog, ved at du faktisk kan træne mod computeren med lidt lag, hvis du virkelig ønsker at blive kompetitiv online. Det er et super fedt initiativ, som jeg håber alle fremtidige kampspil vil tage til sig. Udover en fed storydel samt lokal og online multiplayer, så byder Injustice også på den såkaldte multiverse mode, der giver dig mulighed for at optjene ekstra valuta og gearbokse ved at klare en række forskellige missioner, hvor du skal kæmpe mod flere modstandere i rap. Derudover er der også daglige udfordringer og muligheden for at tilslutte sig eller starte en guild, og så vil jeg også lige komplementere det fantastiske brede udvalg af karakterer. Uden udvidelser byder Injustice 2 på 28 meget differentierede spilbare figurer, og der er både favoritter fra det første spil, men også nye interessante ansigter som Swamp Thing eller Scarecrow. Der er dog også et par stykker, som jeg savner, blandt andet Solomon Grundy og Nightwing, men der er så mange forskellige at vælge mellem her med hver deres spillestil, at det er let at finde en ny karakter, som passer til lige netop dig. Personligt så vil jeg dog nok altid foretrække Batman, da han let at spille svar på Ryu fra Street Fighter eller Scorpio fra Mortal Kombat. Han er let at finde ud af. Injustice 2 er ikke blot et af de bedste spil, som NetherRealm nogensinde har lavet, det er et af de bedste kampspil nogensinde. Inkludering af loot samt et væld af indhold og nogle af de mest forfinede kampspilsmekanikker, som jeg nogensinde har prøvet, er med til, at jeg tror, at Injustice 2 i fremtiden vil blive anset som lidt af en klassiker.
sætter nye standarder for genren som helhed, og jeg kan simpelthen ikke anbefale det nok, på trods af, at historien måske ikke lige helt var noget for mig. The Flash wins.